til Camp Kafus Crib i Ukraine. Kom ind for. Vi skal op på første sal, så vi skal lige op ad nogle trapper her. Dejlig østeuropæisk opgang. Der er en stor pris på. Postkassen, der skal komme vigtig post til drengene. Vigtigt at styre på. Underbordene. Sandsynligvis prostitueret af en eller anden art. Så det vil være i køben. Kom ind for. Det her, det er Holden. Sko. Airfreshener. Capadille. Den er vi nødt til at have med. Den er vi stor pris på. Videre. Lidt vasketøj. Videre ind i det master bedroom. 3 personer sover her. I midten. Mr. Magnetism. Lasse Randbøl. Det er der magien sker. Nu vil se, hvad drengene har gang i ude på altanen. Skal du, drenge? Skal du? Okay? Hvor er du? Hvad snakker I om? Så bare lige at analysere kampen fra den anden dag der. Så vi har en walkover mod Tyskland. Ja, lige præcis. Okay. Må vi tage 3 point der, ikke? Skal videre? Ja, lige præcis. Nå, vi er travlt. Vi skal videre. Ja, det er seriøst. Hej. Fjernsyn. Nummer 1. Nødt til at følge med i de ukrainske medier. Drengene. Der må du nødt til at have med. Camp Kafus indtager Ukraine med Dannebrog. Videre ind i andet soveværelse. Det er Claus og jeg sover her. Lidt litteratur, hvis man skulle få behov for at læse lidt. TV, så vi kan følge med herinde også. Sengene. Drinking hat, hvis man skal blive tørstig. Og udsigt herfra også. Nå, lad os smutte ud på badeværelset. Der sidder Clausen. Skærsignation. Åh, skærsignation. Ellers karpet. Diverse nødvendigheder. Parfume og så videre, ikke? Det er køkkenet. Mediacenter. Nødt til at følge med, hvad der sker til jer. Anden balkon. Og fjernsyn nummer 3 selvfølgelig. Og toilet. Sidste ting jeg lige vil vise jer, det er køleskabet. Panje. Det er du nødt til. Borscht. Rødbedesuppe. Det er du også nødt til. Nå, men det tror jeg egentlig var det. Så vil jeg smide ud. Vi har 30 dage foran os. Så stik af med det. Inden vi siger farvel, shout out til vores homeboy med forbindelse. Abians, vi savner jer. Ses, drenge.